Stop! Har du lyst til at stoppe med at ryge? Ja. Har du prøvet at stoppe med at ryge? Ja. Hvordan gik det så? Ikke så godt. Ved du, hvad du skal gøre? Nej. Du skal prøve nikotinel tyggegummi. Nikotinel tyggegummi? Ja. Yeah. Det vil jeg prøve. Før havde jeg ondt i lungerne og konstant hosten, men det er slut nu. Nikotinel tyggegummi har hjulpet mig rigtig meget. Men ja, nu er jeg så går til hash, og det har også hjulpet mig meget. Drop smøgerne og tag på Christiania. Hvis du også har problemer med at stoppe med at ryge, kan du nu prøve nikotinel tyggegummi. For kun 2 millioner om ugen kan du løbe et par år ekstra. Hvis du har spørgsmål omkring produktet, så ring til 8x8, og så stiller Peter jer op til os.